Hej, YouTube. Jeg vil ud og teste sådan hvad det der. Det synes jeg lige skulle se. Så jeg tænder den lige. Vent 2 sekunder. Så går vi ind. Jeg har lige nogen i. Jeg skal lige ind med dem her, der er du se i hovedet. Jeg håber I kan se. Så skal nytårsaften, det er kraftedeme noget lort der. Godt til. Hvorfor ikke? Ikke lige nu. Sig hej, røvhuller. Hvis du kan gyde for dagen. Du kan gyde den her dag. Hvad? Nej, du må... Prøv at tage lige lidt. Nej, slæg den ned. Læg den ned. Lidt af den, inden skyder. Du er Den der store skal vi kun skyde, når det bliver mørkt. Ja. Det kan jeg lige se nu. Jeg kan ikke se en skid. Det går sgu nok. Nej, gå nu ud. Skid lige ud. Sig hej. Hallo? Sig hej for havet. Ja, det er til fucking YouTube, så siger jeg ikke engang hej, røvhuller.